denne her video vil jeg vise dig, hvordan du reparerer pus i en fugtbelastet kælder. Og jeg står jo altså op af noget her, som jeg lige har ordnet. Det er jo hele det her hjørne, der sådan set havde løstet sig fra væggen og var drættet ned hister her, som jeg har banket ned og pusset op igen. Jeg har brugt nogle produkter, som er rigtig, rigtig gode lige præcis i det sammenhæng. Og skulle vi ikke bare skrue tiden tilbage, så du kan se hele processen, og ikke mindst, hvad det er for nogle sager, jeg brugte. Ja, så handler det jo om at bruge sin murhammer, og så få kradset så meget af det her asfaltlag af, som overhovedet muligt. Men inden jeg gør det, så vil jeg bare lige fortælle dig, at det er altså også rigtig godt at få lavet nogle skarpe kanter, helst så stejle som overhovedet muligt, fordi så slipper man for tynde lag, altså hvis man laver skrå kanter herude, så bliver lagene jo bare tynde eller yderst, og så får man et lidt mindre vedhæft. På med den her støvmaske, fordi støv er jo aldrig godt at få ned i lommerne. Så er det her jo altså også et spørgsmål om at gøre overfladen mere svagt sugende. Sådan en overflade her, den er jo meget stærkt sugende. Og det kan man altså ikke rigtig bruge. Det er godt lige at tage noget af det der sug væk. Den her, den laver vi lige om lidt. Så er der gået en 3 timer her, og nu er pusten altså blevet rigtig fast i overfladen. Jeg kan stadigvæk mærke, holder hånden på, at der kommer vand ud. Altså den er fugtig, men den er jo slet ikke cremet. Den har sat sig og er sådan rimelig tør, kan man godt sige. Og nu prøver jeg lige stille og roligt med brættet her. Hvordan? Se, nu kan jeg se til at tage en masse af her. Imens jeg prøver at holde mit styr herude på den flade væg her, så vil jeg nogenlunde styr på, hvor overfladen lander. Når man er kommet lidt derned af, så kan man selvfølgelig lige arbejde lidt med overfladen med sit pusbræt her. Men det jeg egentlig lige ville nu var at prøve at se, at lige så forsigtigt komme ned til det runde hjørne.
handyman.dk kan finde en artikel om lige præcis denne her proces, hvor der er mange flere detaljer, og så kan du printe den ud, når du skal i gang med arbejdet. Men jeg slipper jo ikke. Og du skal også huske, at hvis du ikke har noget imod at holde dit eget hjem ved lige, så ligger der over 3.000 rigtig gode artikler lige omkring det emne, kvitterfrit til dig. Velkommen til handyman.dk.